mit barn den 7. juli, og du er inviteret. Hvis du ser det her lige nu, så er du inviteret. Så kom, sæt kryds i kalenderen, lige meget hvor du er, om du er i Jylland, om du er på Fyn, om du er på Langeland, jeg ved ikke hvor du er, London, hvor end du er, så må du lige sætte kryds, og så må du lige flyve, fordi at det er ikke, det er ikke værre, ellers må du... Du skal ikke gå glip af det. Ja, du må ikke, så må du svømme, hvis det er. Altså vi lover, at håndklæde klar, hvis du har svømmet, det ved jeg ikke. Så lover vi også en Teams gratis cocktails serveret lige her. Og det så kom tidligt, og kommer du for sent, kom dog. Kommer du for sent, så er det bare træls. Ej, selv hvis du kommer for sent, så finder vi ud af et eller andet. Så giv i hvert fald et shot, det lover jeg dig. Tequila. Det er en af de begivenheder, hvor du kommer til at æve dig. Fordi at om 5 år, så kommer folk til at spørge, hvor var du den dag bare træls åbnede? Og der kan du så enten svare, at jeg var ikke i nærheden. Eller også så kan du svare, nej, jeg var der. Og det er der, hvor vi lige nu siger til dig, det er faktisk et fremtidigt jeg, vi snakker om, at den person vil være taknemmelig for, at du var der den dag. Men kom nu på det bare træls. Boom!